Og så kunne man jo begynde at have en anden respekt for, hvad det reelt kræver at varetage sine børn. Og lade det være til med på CV'et. Og jeg mener, når man er ude og ser, hvad det er, der foregår på rigtig mange arbejdspladser, så det er jo ikke fuldstændig umuligt at forestille sig, at en kvinde kan komme igen, efter at have været ude at passe sine børn. Og så skal vi også gøre nogle ting i forhold til, hvad sker der så med pensionsopsparinger osv. Vi bliver nødt til at gentænke det. Fordi den model, der er nu, der har kvinderne været villige til at give afkald på deres på deres omsorg for deres børn, fordi de har prøvet at sikre en økonomisk uafhængighed af manden. Og det er sådan set et ædelt mål. Nu har vi gjort det i rigtig mange år. Skulle vi prøve at lade børnene være i centrum?